Der er et sted mellem 10 og 20.000 mennesker i Danmark, der spiller live-rollespil. Det er en niche, som ikke mange uden for miljøet kender til, og derfor vil jeg invitere dig med til et rollespilsevent. Mit navn er Bøjken, og jeg er en af arrangørerne for Sunfall 2015. Sammen med eventets arrangører vil jeg introducere til, hvordan live-rollespil kan fungere, og i programmets anden halvdel vil jeg selv gå in-game og være med til at spille rollespil, så du kan følge med i, hvad man kan opleve til et sådan event. Ready to shoot now? Yes. Good. Jeg kan love for, at det bliver lidt af en oplevelse, så læn dig tilbage i stolen og vær med til at slippe fantasien løs. Godt nok, Jack. Vi skal ud herfra nu. Så vi løber. Kom. Velkommen her til Boesdal Kalkbrud, som ligger på Stevns. Normalt så er det her et unikt naturområde, men disse dage der bliver stedet her omdannet til en dyster og mørk fremtid. En fremtid, hvor jorden har været gået under, og de resterende mennesker kæmper for at overleve. Velkommen til rollespillets verden og det postapokalyptiske Sunfall. Sunfall er et rollespil, hvis univers foregår i Danmark mange år efter apokalypsen, også kendt som Dommedag. Det er et årligt arrangement, hvor danske og udenlandske rollespillere kommer til for at udleve det dystopiske miljø. Where do they go? The smoke rings I blow each night. Oh, what do they do? Those circles of blue and white. Eventet arrangeres af foreningen Lost Ideas Denmark, og iblandt foreningens medlemmer finder vi blandt andre Sebastian Bøjken og Bastian Refstrup. Postapokalypse betyder, at vi er de overlevende fra verden i går. Det betyder, at verden er gået under som samfund, som vi kender det i dag. Med, vi har et sikkerhedsnet, vi har et socialt sikkerhedsnet, hvor vi alle sammen understøtter hinanden som samfund. Det findes ikke mere. Verden er gået under af en eller anden form for stor apokalypse, en eller anden form for stor katastrofe, som ødelagde hele verden. Og vi er de overlevende. Vi er børn af de overlevende. Det betyder, at vi lever af gårsdagens rester. Hvis vi finder et hus, jamen så kigger vi i det hus, om der er noget tilbage. Er der noget dåsemad? Fordi alt andet mad vil være rådden. Historien bag Sunfall er, at det er cirka 100-150 år siden, at verden der gik under. Det skete engang i slut 80'erne, sådan cirka. Og det er så nu, at folk de er begyndt at bande lidt sammen her, specielt under læ af pyramiden. Det er et meget stort praktisk sted, hvor man kan oprette grupper og sådan noget. Og det er så igen at prøve at få den normale hverdag til at fungere her i Sunfall. Det er et sted, hvor der er ikke nok medicin, der er ikke nok mad. Så folk er nødt til konstant at være aktive for at få samfundet til at virke og køre rundt. Og så er de hele tiden truet af røver ude fra os. Så det er lidt selve grundopsætningen på Sunfall. Apokalypsen er oftest kendetegnet ved en atombombe, men det kan være alt muligt. I Sunfall der beskæftiger vi os utrolig meget med klimaforandring. At det kunne lige så godt have været kæmpe solstråler, som har ødelagt jordens klima, så derfor var samfundet gået under, og man var kommet tilbage til det samfund, hvor man kæmpede for at overleve. Eller man samlede sig i små høvdingestammer og små grupper, som for eksempel Sunfall, der består af 300 overlevende mennesker, som har samlet sig under en borgmester, som styrer Sunfall. Sunfall er det er et rollespil som basis jo, og så er det lidt et realistisk projekt om, hvordan verden og hverdagen kunne se ud efter Dommedag. Så vi forsøger at bruge Sunfall mere som bare et rollespil, men også som en form for politisk agenda i at forsøge at kickstarte folk til at tænke mere miljørigtigt og tænke over, hvordan vi påvirker samfundet i en god eller negativ retning, og hvordan vi påvirker miljøet i en god eller negativ retning. Når jeg nævner ordet rollespil for nogen, så tænker de fleste noget med, at man skal klæde sig ud i middelaldertøj og springe sig op som en ork eller en trold og rende rundt i middelaldertelte, middelalderbyer osv. Sådan er det ikke til Sunfall, fordi Sunfall foregår på jorden, godt nok i en fremtid, men vi er på jorden. Så vi kan se for eksempel her, at folk har bygget deres beboelse op sådan med plastik udover, og så er det egentlig bare en gammel campingvogn osv. Og det samme med deres tøj. Det er også bare gammelt slidt tøj og sådan noget, de er på. Folk har ret meget kreativ frihed. Nogle bruger for eksempel motocrosspanser til at sørge for at simulere rustning, og nogle har sågar brugt rideveste til at simulere rustning, fordi
i en hård fremtid, der vil man gerne prøve at beskytte sig bare en lille smule mod knivstikkeri og overfald og den slags, så alle kreative idéer går. Folk har bygget rustninger og kostymer af vejskilte og alt muligt lignende. Netop fordi, at man skal leve af gårdsdagens rester, så betyder det også, at ens påklædning for eksempel er meget anderledes i forhold til, hvad man ellers har set i rollespil eller i generel litteratur omkring fantasy. Hvor normalt i rollespil vil du have ringbrynje og pladerustning, hvor her der beskæftiger vi os meget mere med genbrug. Det vi har her for eksempel, det er skulderen. Det er lavet af toppen på forskellige kapsler eller dåser. Så vi har lavet et lille kreativt skulderpanser af, hvor man kan se, at det er lidt for at lave noget bling og lidt ekstra effekt, så det ser lidt mere postapokalyptisk ud. Det er kun lavet på den ene skulder, fordi vi tænker, at det behøver ikke være symmetrisk. I dommedag der er det lidt svært at få det hele til at ligne det samme. Så man bruger, hvad man kan, og bygger det bedste ud af det. Det, der driver spillet i Sunfall, det er, at folk de kæmper for at overleve. Folk de skal have ressourcer simpelthen. Folk de skal have penge. Folk de skal have mad. Nu kan vi for eksempel se, at vi er i et køkken. Og folk de skal have medicin. Medicin det skal bruges, fordi alle folk i princippet er døende. Hele verden den er radioaktiv. Det indikeres med de her armbånd, som folk får på. De her armbånd, der er en lille chip i, som fortæller, hvor syg du faktisk er. Spillernes radioaktivitetsniveau er indikeret ved et tal, som stiger løbende igennem spillet. Den eneste måde at forhindre tallet i at stige, er ved at indtage medicin, såkaldte Rad-X-piller. Man kan dog også blive behandlet med det meget sjældne Rad-Away, som direkte fjerner radioaktivitet og dermed sænker tallet. Hvis spilleren ikke får sin medicin, bliver spilleren gradvist mere og mere syg. Og enten så bliver du simpelthen død, hvis du får for meget radioaktivitet, eller også så bliver du forvandlet til en mutant. Mutanterne det er problemet, at der er i fremtiden ikke særlig meget lægelig videnskab, så mange frygter mutanter. Der er for eksempel overtro, at mutanter kan smitte. Du kan blive syg af at være tæt på en mutant, de bestråler andre folk omkring sig. Og derfor er det lidt en udstødt gruppe, for at lave lidt en polarisering mellem grupper også. Så mutanter er lagt for had. Så man igen prioriterer, at man ligesom størstedelen af flokken og vil ikke tage dem til sig, eller vil man gerne prøve at være det bedre menneske og se, om man kan hjælpe dem. Og muligvis derved igennem sådan møde, hvad kan man sige, fjendskab fra sine egne grupper og fra sit eget hold. Der er selvfølgelig en historie i Sunfall, og hvert år er den ny. Netop fordi vi er her for det første underholde folk, og så for de har en sjov oplevelse i Sunfall-arrangementet. Der er en overordnet historie for det her scenarie, som er, at der er røvergrupper, 2 styks, som til det her scenarie vil prøve, den ene gruppe prøve at forhandle med spillerne og samarbejde, og den anden vil gerne prøve at røve og plyndre. Hvor spilleren så kan tage stilling til, hvilken en af de 2 grupper, de bare har været sammen med. Potentielt set afvist af begge, hvor grupperne så vil slå sig sammen, og i fællesskab prøve at røve spillerne. Det er det historieark, vi prøver at lave til det her arrangement. Så næste, det vil så være bygget videre på det med noget kontinuerlig historie. Også afhængig af, hvad spillernes valg er til det her arrangement. Det kan til at påvirke, hvordan historien er til næste arrangement. Sunfall hænger både sammen fra spilgang til spilgang, men også med vores tyske samarbejdspartnere, sådan så man faktisk kan tage sin karakter fra Sunfall og historien i Sunfall og rejse til Tyskland. Sådan så man også deltager i det tyske arrangement, som hedder Fate, som foregår i byen Angel Falls i deres historie. Og de har kørt deres postapokalyptiske arrangement i mange år efterhånden. Så deres spillerbase er også en, vi har talt en del med, og derigennem fået trukket helt del internationale. Vi har jo folk fra, jeg tror det er 7 forskellige nationaliteter med i det her arrangement. Så det er lidt bredt favnende, kan man sige, og ikke kun for danske unge. Aber alle haben so. Alle haben so. Ist es die Dose? Ja, no. Das ist Salt and Pepper Dose. Als Sonne. Das ist eine Butterdose. Våben her til Sunfall, der bruger vi primært Nerf guns og lignende våben, Vortex-våben og den slags, så kan købes i de fleste legetøjsbutikker. Hvis man lige giver dem et lille paint job og lige får dem ridset lidt ned, så kan de gøre sig rigtig, rigtig fede. Jamen, det her er min butik. Jeg
lejer våben ud her i The Grey Market. Nerf Guns er jo et system bygget til børn, originalt, hvor at man skyder med de her enormt harmløse patroner, som er skumpatroner, og på forskellige måder kan de lades ind i dem her, og det er alt sammen lufttryk, og så kan man skyde med dem. Det kræver lidt træning, og de fås i alle mulige kalibre og størrelser, og helt op i store fuldautomatiske geværer, som lammer rigtig dejligt, hvis der er magasin i, og batteri på og ting og sager. Ned til de til helt små håndpistoler, der også kan bruges. De er jo alle sammen grønne, blå, gule, orange, meget, meget skrigende børnefarver, og så maler vi dem, skiller dem ad, maler dem, fjerner ting i dem, sætter dem igen. Der er også nogle hårde slidpunkter, hvor de får noget ekstra beskyttelse, lidt greb og sådan lidt. Så bliver det lækkert. Og så er det så, man begynder at lege med ekstra udstyr som skider og ting og sager. Til nærkamp, der bruger vi primært latexvåben, også med et fremtidsagtigt strejf. Ellers noget som brandøkser i latex og andre lignende våben, der slags gerne køller og bat og meget simple primitive ting. Det er jo et rollespil, så vi skal jo helst komme helskindet hjem. Det vil sige, at vi har det, der hedder et latexvåben, som er skumgummi og latex, som udgør et form for våben, f.eks. en økse eller en hammer. Reglerne for det er, at du må ikke slå hårdt, men det gør heller ikke ondt normalt. Det gør generelt ikke ondt at blive slået med et latexvåben, netop fordi de er produceret med det øje med, at man skal kunne slå på hinanden for sjov. Så reglerne omkring det er, at du må ikke slå hårdt, og du må ikke slå i hovedet. Men derudover så er der frit leg. Reglerne til Townfall er ret nemme. Det er et system, der er modsat mange andre sådan steder, man spiller rollespil. Kan man, så kan man. Det er baseret på, at hvis du er i stand til at kravle op ad væggen, så gør du det endelig. Hvis du skal til at prøve at lave en simuleret stuntfight med nogen, så taler I lige sammen først om, hvordan udfaldet skal være, eller I prøver bare frem, hvis det er nogen, du kender i hvert fald. Og så går det sådan uden særlig mange regler. Det er lidt et what you see is what you get system. Du kommer ikke til at se et eller andet komme gående og fortælle, at han er i stand til at lave 2.000 underlige specielle ting, som du ikke kan få et visuelt synligt bevis på. Hvis han kan det, så kan han det. Så er det super. Så må han gøre det. Hvis ikke, så gemmer vi det til en anden scenarie i hvert fald. Så holder vi det lidt mere til det realistiske her i det her scenarie. I Sunfall er den store pyramide byens centrum. Det er her borgmesterkontoret findes, og det er her ødemarkens overlevende kan købe næsten hvad som helst på det lokale marked. Et marked, der er kendt og berygtet som The Grey Market. Det her, det er The Grey Market, og vi har mange boder her. Mange forskellige folk, der er kommet sammen. Nogle havde ikke engang mødt hinanden, før de stod her i går. Her har vi All Jack Casino, som egentlig var et af de første elementer, vi fandt på skulle være her. Og det var egentlig ikke meningen, at det var ham, der skulle have den, eller den skulle ligge her. Men Jack han står herinde og er ved at rydde lidt op i sit casino og gøre klar. Herovre, der vil der på et tidspunkt være nogle små pitfights, nogle små kampe, nogle folk, der skal slås lidt, og man kan vædde lidt på. Sådan stille og roligt. Herovre ligger The Fall, vores egen avis. Og vi har Anton herinde, vores dejlige journalist. Og herinde vil de skrive avis hver eneste dag. Og være rundt og interviewe en hel masse. Og det skal blive rigtig, rigtig fedt. Jeg har set første udgave, og den er så sej. Her kommer noget af det allervigtigste. Vi vidste ikke, der skulle stå et tårn her, men det skulle der. Og heroppe bor Mr. Diamond, vores allesammens chef, vores lille mafiaboss, der kører sit helt eget show herinde. Han kan ligesom holde øje med det hele. Det er også ham, der styrer ligesom strømmen. Han tager en 10. del af alle indtægter, og ham skal man være på den gode side med. Hernede er den smalle gade. Der har vi intet mindre end Bookers Books, som lige nu er ved at bygge et gevær i stedet for. Hej. Og det vi kan se det fjerne med bygget af stativer på sendinger deroppe, det er simpelthen borgmesterens eget hus. Og der har vi også en forbindelse over til der. Og der kommer til at ske meget politisk arbejde, der kommer til at ske mange intriger og spændende ting, public announcements og sjov ballade.
kommer simpelthen til at blive spillet deroppe på den store terrasse, der er deroppe. Så er det blevet tid til, at jeg skal gå in-game her til Sunfall. Og ja, det blæser lidt rimelig meget og regner også. Men det gør sådan set ikke så meget, fordi at det er med til at skabe den her stemning og den her dystre og ødelagte verden. Så jeg begynder at lave min karakter, og det foregår herinde i det her telt. Da reglerne til Sunfall er meget simple og kører på kan-man-systemet, er det også meget enkelt at lave sin karakter. Velkommen til Sunfall. Jo, tak. Hvad er dit navn? Det er Rune Larsen. Der er ikke nogen avancerede statistikker, der skal tages hensyn til. Det eneste, som arrangørerne skal vide, er min karakters navn, og så programmerer de et tilfældigt tal ind på mit armbånd. Tallet er mit radioaktivitetstal og indikerer, hvor meget radioaktiv bestråling netop min karakter har været udsat for, inden spillet går i gang. Hvor meget starter man med? Normalt starter man med 30. Det skal der nogenlunde være her. Ja. Jamen, tak for det. Så vil jeg gå ud og spille. Så fik jeg simpelthen lavet min karakter. Det er noget nemmere, end det jeg er vant til nogle af de andre spil, jeg har spillet. Så jeg har fået nogle penge. Jeg skal i et kostume, og så skal jeg derned af, hvor vi har in-game-området. Så kom jeg simpelthen i mit kostume. Og jeg har valgt sådan lidt western-agtigt look. Og som I kan se her, så er det selvfølgelig en western hat. En frakke, som min figur har fundet et eller andet sted. Og ja, nogle slidte arbejdsbukser og også nogle slidte kondisko. Så det er ikke fordi, at jeg er en cowboy, men det er bare det, som jeg nu har kunne finde, når jeg nu har bevæget mig ud i ødemarken. Som våben har jeg en latexøkse. Det er egentlig en, som jeg normalt bruger til fantasy-rollespil, men det kunne lige så godt have været en brændeøkse, jeg har fundet et eller andet sted. Og så har jeg også en lille kniv på mig, som kunne være en køkkenøkse eller et eller andet. Køkkenkniv selvfølgelig. Men jeg spiller simpelthen rapporteren her, Mark Anderson. Og jeg kommer fra et sted, jeg har været ude at vandre rigtig, rigtig længe, så det er derfor, mit hår selvfølgelig er blevet langt, og mit skæg er blevet langt og sådan nogle ting. Men jeg har ikke set civilisation i rigtig lang tid. Så det er det, der kommer til at ske her, når jeg pludselig finder den her by, Sunfall. Min karakter Mark kommer fra en såkaldt vault. Et underjordisk beskyttelsesrum på størrelse med en hel by, hvor hans folk i generationer har holdt sig skjult. Der er ingen, der har forladt beskyttelsesrummet, siden dengang verden gik under, og derfor er der ingen i vaulten, som ved, hvordan verden ser ud udenfor. Mark er derfor en slags opdagelsesrejsende, der sammen med sin kameramand Jack vil fortælle sit folk om sine oplevelser i denne ukendte og mystiske ødelagte verden. Kameraet er altså her en del af optagelserne, så kameramanden bliver også påvirket af hændelserne og omgivelserne, og ikke mindst af vejret. Nå, Jack, er der gang i mikrofonen? Er der gang i kameraet også? Hallo? Test? Godt nok. Det kører. Godt. Prøv at høre her engang. Jeg har vandret nu i månedsvis. Og ja, som vi kan se, sidste gang jeg lavede et indslag, der var mit skæg noget kortere. Men nu er det endelig lykkedes mig herude i ødemarken at finde noget, der ligner civilisation. Prøv at komme med herover en gang. Herovre, der ligger sådan en pyramide. Der ligger en pyramide, og jeg anede nogle mennesker før, der vandrede rundt derhenne. Men spørgsmålet er, om det egentlig er fjendtlige, eller hvad det er for noget. Men jeg synes, vi skal sådan bevæge os lidt tættere på og se, hvad det er for noget, der er derhenne. Jack, på den der knæ. Jeg synes, jeg så nogle mennesker herude. Hørte nogle stemmer. Det er første gang, at Mark møder mennesker i ødemarken. Men da de ser fjendtlige ud, tør han ikke tage kontakt til dem. Det var heldigvis en god beslutning, da det viser sig at være røvere. Der er flere mennesker der. Jeg er reporter. Mark tager i stedet kontakt til den nytilkommende gruppe, som kalder sig The Reefers. Jeg har ingen venner. Jeg er bare rundt og vandrer alene. Sådan, ja. Okay. Okay, du finder. Se, hvad det laver. The Reefers tilbyder Mark, at han kan følge med dem til Sunfall by i sikkerhed for røverne. Bare hold dig til os. Det tilbud tager han imod, men da han når frem til byen, viser det sig, at de ikke gjorde det helt af ren venlighed. Sådan, det vil være den sikre måde at komme ind på. Okay, så I vil have nogle kontanter? De påstår, at Mark skylder dem 10 chits, som pengene i området hedder. Det skylder han, fordi de har eskorteret ham ned til porten.
Mark synes, det er urimeligt og prøver at forhandle med dem. Det er også vigtigt at være på god fod med nogen, altså, så man har et sted at starte. Ja. Det er en dårlig idé at lave fjender, før du kommer ind i byen. Han ender med at betale 20 chits, men til gengæld får han en Rad-X-pille med i købet. Det er sådan en her, vi snakker om. Den har du købt nu. Ja. Hvis ikke han skal dø, eller hvad nu muterer. Selvfølgelig, Jack skal selvfølgelig også have med. The Reefers gør nemlig Mark opmærksom på, at både han og hans kameramand er alvorligt syge, da de aldrig før har taget antiradioaktiv medicin. Hvad er der radioaktivt herude? Ja, og i alt den mad, du har spist, mens du har rejst derude. Alt det vand, du har drukket. Nå. Selv i regnen her. Men de har medicin derinde. Og Mark har jo levet under jorden det meste af sit liv, og kender derfor ikke til radioaktivitet i luften. Men så skylder du os. Da Mark kommer ind i Sunfall, beslutter han sig ret hurtigt for at få undersøgt, hvor syg han egentlig er. Godt. Herover var der et sygehus, hvor vi lige kan få testet, hvor syge vi egentlig er. Så sætter du bare på. Ja. Så går du lidt øjeblik. Det viser sig, at Mark er på 3. radioaktive stadie, og er derfor temmelig alvorligt syg. Det er meget syg, og vi begynder at mutere. Som spiller har jeg ikke kendt mit radioaktivitetsniveau før nu, og derfor kan jeg først nu spille på, hvor syg jeg egentlig er. På grund af sygdommen beslutter Mark sig for at lede efter flere Rad-X-piller på The Grey Market og går ind i en butik for at se, hvad de tilbyder. Du snakker ikke dansk? Not dansk, English. From Angel Falls. Det viser sig at være nogle tyske handelsfolk, som kommer fra en stor by i Tyskland, der hedder Angel Falls. Bemærk, at Angel Falls er byen, hvor det tyske postapokalyptiske rollespil Fate finder sted. Da Sunfall og Fate foregår i samme univers. Special things for Healthy things, yeah. Tobacco, food. I'm looking for Rad-X. Den tyske butik har ganske vist Rad-X, men de bliver dog ikke særlig glade, da de finder ud af, at Mark næsten ingen penge har tilbage. I don't have any money. Yeah, then fuck off and go away. What? You don't have money? No. Why you come to the shop without money? So how do I get some more money here? Rip some off? Oh, I attack some guy. Yeah, take somebody, rip someone off or sell something. Okay. Maybe you can sell your teeth or a leg or kidney. You give you $40 for the jacket. 40. Oh. It's a way to get money. Just sell the stuff, go naked. Well, that's my protection for rain. Acid rain. Yeah, but you have a protection of acid rain, but no Rad-X, so fuck off. If you're a mutant, you don't need the protection, so sell it and get Rad-X. Mark kan derfor intet købe og beslutter sig for at vandre videre på The Grey Market for at se, om han kan tjene nogle penge til at købe Rad-X for. Hvad står der her? Al's, Jack's Casino, All Jack's Casino. Come in if you're feeling lucky. We do, yeah. Blackjack, we're playing a game of blackjack. Yeah. Want to chip in or? Well, it's a bit too late actually. I'll just play this game with this fine fella. Inde på casinoet er der allerede et spil i gang, så Mark må vente til det bliver hans tur. Jack, vil du prøve at komme på den anden side? Prøv at fylde den om på den anden side. Og så får fra en anden vinkel af. 3. I advise 3. Alright. Bet 3. So. 3 chips. I'll be. Watch out for those. I stand. Yeah, definitely stand. Ja, Jack. Jamen, Jack, vi er gået igen. Jeg håber, du fik nogle gode optagelser. Fordi, kom, Jack. Jeg har lige scoret sådan en 20'er. Jeg nåede på en 20'er, mens de kiggede væk. Så det er meget bedre end at spille. Det er simpelthen bare at stjæle fra folk. Det er simpelthen sådan, man skaffer penge her. Det er alt for risikabelt at miste penge derinde. Det var derfor, jeg bad dig om at komme på den anden side, så kunne jeg lige nok nogle penge bagved. Mark vender tilbage til lægehuset, men sygeplejersken fortæller nu, at Rad-X-pillerne, som er relativt nemme at skaffe, kun gør, at ens radioaktivitetstal stiger langsommere. Men det stiger stadig. Hvis man vil have mindre radioaktivitet i kroppen, skal man skaffe Rad-Away. Som spiller kender jeg naturligvis godt reglerne om Rad-X og Rad-Away, men det gør min karakter Mark ikke.
Derfor kommer det som et chok for ham, da han finder ud af, at han ikke kan rense sin krop for radioaktivitet uden Radaway. Føler det. Jack, jeg får det bare værre og værre. Som jeg har feber eller sådan noget. Han begynder derfor at lede over alt. Jeg har det ikke så godt. Jeg leder efter nogen, der kan... jeg har noget Radaway. Radaway? Meget syg? Ja, det kan man godt sige. Jeg har det ikke super godt, nej. Tror jeg på. Ret feberagtigt. Har du sidst fået din medicin? Aldrig. Aldrig? Nej, altså jeg har en i lommen lige nu, men nu har jeg fået at vide, at det nærmest er så sent, så jeg skal have Radaway. Altså, jeg kan ikke gøre noget i hvert fald. Jeg kan også køre det over, hvis det er. Køre mig over? Det er måske for meget det gode. Det er også det, jeg tænker. Ja. Det er Mark Markensen, der gerne vil snakke lidt om noget Radaway. Mark går hos byens borgmester for at søge efter Radaway. Han går hos den lokale gangster, Mr. Diamond. Han prøver at høre tyskerne. Do you sell Radaway? Radaway? Radaway, yeah. Look at us, do we look like rich as that? No, we don't sell Radaway. Men der er ingen, der kan skaffe Radaway. If we have one Radaway, we are rich. We are rich people. So you want some Radax? Yeah, but Yeah. Radax. It's a bit too late, actually. You fucked it up. Okay, yeah. you know what? Like, go to the store. Maybe you just like step back 2 meters. Something. Når folk hører, hvor syg han er, beder de straks Mark og hans kameramand om at skrubbe af, så de ikke smitter. Alright, bye. Til sidst ender Mark hos en tilfældig læge for at få hjælp. Hallo? Jeg har sådan brug for at komme med noget radioaktivitet. Altså, det er der jo råd for. Man kan jo købe medicin for dyrt i dyredomme jo. Ja. Sådan en pille her. Ja, problemet er, at det vil være sådan, så det ikke rigtig er nok. Jeg skal have noget, der kan fjerne noget af det. Noget, der kan fjerne noget af det? Ja. Jamen, bum. Det er jeg fandme ked af at høre. Fordi at, der er kun én vej. Hvad er det? Det er, at når man bliver nok radioaktiv, ja, så bliver man sendt ud i ødemarken. Der er ikke nogen vej tilbage. Nej. Det er en trappe, der kun går opad. Jeg har hørt om Radaway. Radaway. Det er ikke noget, vi har fat i overhovedet. Jeg har lige noget, du måske lige kan prøve. Ja. Skal du se. Ja. Hvad han kommer og giver dig, kommer helt sikkert til ikke at smage særlig godt. Så tag og spil efter med det her. Det er lavet på kølervæske, det er derfor det er blåt. Det er mjød. Mjød lavet på kølervæske. Simpelthen. I en flaske. Det her. Det kommer til at tage lige spidsen. Du er stadig... det er stadig skidt. Det er stadig rigtig skidt. Men jeg tror, det vil lige tage de værste af symptomer. Du skal ikke tage dig af bundfaldet. Det er bare for smagens skyld. Ned med det, og så kongen ned bagefter. Så skyld. Ja. Det gør det lidt nemmere, ikke? Sådan der. Hjælp det lidt. Hvad er det for noget? Det er... Det er vel ikke noget, du ikke kan lide, eller? Nej. Ja, det gør det ikke. Det gør jeg bestemt ikke ud fra. Du spytter ikke. Det er ikke ud som om, du ikke kan lide det, hvad du? Det er jeg ikke glad for. Det er jeg bestemt ikke glad for. Nej. Det her, det er lavet på nogle svampe, som vokser på de køleelementer fra vores skib. Okay. Det er tættest på reaktoren. Ja. Det er sådan lidt, du ved, og fight fire with fire. Men det er godt nok. Det bliver du glad for, det her. Mark begynder at opgive at lede efter Radaway i Sunfall. Men i hans søgen har han hørt adskillige fortælle, at den tyske by Angel Falls har Radaway. Hvor får man det fra? Det er kun i Angel Falls. Altså, det er noget af det, vi prøver på at få tilsendt fra Angel Falls. Jeg er lidt bange for, at der kun er én ting at gøre. Hvis der skal ske noget, så er vi nødt til at finde den her by Angel Falls. Og så må vi finde ud af, hvordan vi kan... Der kan vi få noget Radaway. Men vi skal finde ud af at overleve så længe. Så vi er nødt til at have Radax, der kan holde det her væk. Altså,
der kan holde det i ave, så vi kan overleve og komme hele vejen derhen, fordi vi får en meget, meget lang tur til Tyskland, kan jeg konstatere. Kom med. Mark kender en, som har mange piller. Men først skal han have et våben. Okay. Efter at have kigget lidt på udbuddet, vælger Mark et passende våben. Ready to shoot now? Yes. Good. Let's go. Nu er det tid til at skaffe Radix. Hallo? Vi ses senere. Ja. Jeg vil godt lige spørge om nogle ting. Ja, selvfølgelig. Det var noget med, at du havde noget Radaway. Jeg har noget Radix. Radix og sådan det var. Ja. Må jeg se, hvor meget du har? Du får se her. Det er sådan en her. Hvor meget? Er det, hvad du har? Det er, jeg har mere. Men Vil du så give mig det? du kan godt få det. Ja. Men du kommer til at fortryde det. Voldsomt. Hvorfor det? Fordi dem derhenne, de har masser af guns, og du er slet ikke gået langt nok væk fra dem. Så kom, følg du med? Ja. Godt. Skal ikke stjæle fra The Reefers. Okay, og hvorfor ikke? Nu er jeg gået med dig. Ja. Enten kommer jeg ikke tilbage, eller så kommer jeg tilbage med alle mine ting. Eller så kommer de efter. Jamen, vi er en stor familie. Nu har du stjålet fra os. Du bad selv om det. Godt nok, Jack. Vi skal ud herfra nu. Kom så. Kom så er vi løbet. Kom. Kom så. Vi skal ud. Kom, Jack. Vi er smuttet. Godt nok. Jeg har ganske vist kun lejet det her våben i 24 timer, men jeg forlader Sunfall nu. Nu løber jeg simpelthen. Jeg drager mod Angel Falls. Jeg finder ud af, hvor det er henne. Og så har jeg nu et våben, jeg kan forsvare mig med. Og Jack, jeg er ked af det, men der er ikke Radix nok til aspekt 2. Så ja, desværre. Vi ses en anden gang. Efter at have dræbt sin kameramand, forlod Mark Anderson området. Han havde opgivet at være reporter. Nu drejede det sig kun om overlevelse. Bevæbnet med et gevær drog han alene afsted ud i ødemarken og håbede på at have Radix-piller nok til at kunne nå hele vejen til Tyskland og blive helbredt. Vores vision med Sunfall er for det første at vokse Sunfall. Vi vil rigtig gerne have bredt genren ud til nye, som der ikke har prøvet at spille rollespil før, og garvede rollespillere, der har lyst til at komme igen og prøve at spille et rollespil en gang til. Fremtiden for Sunfall, vores plan lige nu er, at vi får lavet en serie af arrangementer som det her, hvor vi laver en kontinuerlig historie, der går fra den ene ende til den anden, og hvor hver eneste valg, man laver, der har nogle konsekvenser. Om de samarbejder med røverne og banditterne i den her, om de slås med nogle af de andre, hvordan de hele afvikler det. Det kommer til at lave en indvirkning på historien til det næste arrangement og til det tredje osv. Vi vil gerne udforske genren mere. Vi vil gerne se, hvad der gemmer sig i den postapokalyptiske genre. Og vi vil gerne se mange flere deltagers visioner om, hvad den postapokalyptiske genre kan byde på. Netop fordi det, vi egentlig gør med Sunfall, det er, at vi etablerer en sandkasse. Vi giver et sted, hvor folk kan udleve deres drømme, deres visioner, deres idéer. Og det er det, vi gerne vil blive ved med at dyrke. Det er at dyrke miljøets idéer. Vi vil gerne blive ved med at dyrke folks egne visioner, egne idéer og egne drømme. Så fik jeg simpelthen spillet noget Sunfall. Det var noget anderledes end det fantasy, som jeg er vant til at spille, men det var bestemt interessant. Jeg fik også fat i en lille Nerf gun her, og fik lov til at lave noget ballade. Det var ret sjovt at få fat i sådan en. Man kan sige, at det var måske lidt synd for nogle af de personer, som jeg endte med at stikke ned, den kære læge og skyde min kameramand. Men det
Det er sådan noget, der gør det fedt at spille rollespil. At du kan lave nogle ting, som du aldrig ville gøre i virkeligheden. Sunfall, det fortsætter lidt endnu, men rollespillets verden er slut for nu.